En cirkulationspumpe pumper det varme vand rundt i din radiator, så de ikke går kolde. Din cirkulationspumpe sidder ved dit oliefyr, ved din fjernvarme, ved dit gasfyr eller din gulvvarme, hvis du har det. Og den kan fx se sådan her ud, sådan her eller sådan her. Elsparfonden anbefaler lige nu A-pumper fra tre forskellige fabrikanter, så der er lidt til hver en smag. Rød for Grundfos, blå for Smedegård og grøn for Villo. Alle husejere og forældres cirkulationspumpe bør skifte til ny A-pumpe. Medmindre de er stinkende rige. For det første, 7 ud af 10 husstande har forældres cirkulationspumper, så du er sikkert en af dem. For det andet er en gammel cirkulationspumpe hjemmets største elsluger. Sådan en umoderne fætter står for 10% af elforbruget. For det tredje bruger en A-pumpe kun 1/6 strøm i forhold til en forældet cirkulationspumpe. For det fjerde sparer du tusindvis af kroner på at skifte til ny A-pumpe. Du sparer ca. 7.000 år pumpens levetid. For det femte tjener en ny A-pumpe sig hjem på ca. 4 år, hvis du har en gammel strømslugende pumpe siddende. Faktisk tjener den sig ind 2 gange på pumpens levetid. For det sjette er A-pumpen god for miljøet. Den bruger mindre el, og derfor forurener den mindre.